Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag, der skal vi lave den allerførste. Den allerførste Look Fantastic unboxing. Jeg er så spændt på det her. Så spændt. Altså, I forstår det slet ikke. Som jeg luftede i min video i år 2020, det var, at jeg vil gerne stoppe med goodiebox for en periode, fordi jeg synes, de var meget sådan gentagende. Og så vil jeg gerne prøve noget andet. Så, det er det, jeg har gjort. Jeg har bestilt Look Fantastic. Jeg har bestilt et helt år frem. Så boksen koster 126 kroner per måned. Og så alt efter, hvor mange måneder du tager, så bliver det selvfølgelig dyrere og dyrere. Men jeg tænkte, ved du hvad? Jeg taber ikke noget ved det. For det første så er det billigere end goodiebox. Jeg ved så ikke, hvor mange fuldstørrelse produkter i, men det må vi se. Plus, at de skulle være mere varierende i deres sortiment, altså i forhold til, hvad de putter i og sådan noget. Jeg har været inde på Look Fantastic hjemmeside for at se, hvad de har forskellige mærker, og de har sindssygt mange i forhold til, hvad goodiebox har. Så derfor tænker jeg, ved du hvad, jeg taber ikke noget ved det. Og så må vi jo se, om værdien den lever op til min forventning, fordi man kan sige, at hvis der er mange små størrelser i hele tiden, så vil det jo selvfølgelig ikke give så meget i længden. Men hvis der er små størrelser samtidig med, at der er større størrelser, så passer det mig helt fint. Og før vi hopper ind til videoen, hun er med på alarmen her, fordi at, hun kan godt lide at sove her til formiddag, så derfor så skynder jeg mig at filme. Men vi skal simpelthen bare hoppe ind i den her. Jeg må indrømme, jeg er overrasket over, hvor lidt den er. Altså, den her den er ekstremt lidt. Jeg ved ikke engang, hvor der står på, hvor meget den vejer. Den vejer et halvt kilo. Altså, det hele, alt i alt ikke også, så det er også boksen. Så jeg er da lidt spændt på, hvad der er i den. Så jeg skynder mig lige hurtigt at hoppe ind i den, og så er jeg straks tilbage. Okay. Det ser sådan her ud. Der står Look Fantastic Beauty Box, og den ser sådan her ud. Sådan en helt vildt flot lavendelfarve. Den her farve her er jeg helt tosset med, så det er jo rigtig, rigtig dejligt. Og ja, en ting der er ved det her, det er, at jeg kommer nok til at savne Goodie Box skuffesystem, fordi jeg bruger dem her og der. Dem her, jeg ved ikke rigtig, om jeg kommer til at bruge dem, måske til et eller andet. Det kan være, at jeg kan proppe ting, minder og sådan noget ned i det. Men skal vi bare hoppe ind i den, og der står noget her i låget. Og all that you are is enough. Det er sødt. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan en, det er lidt det her self-care moment, hvor man ligesom bliver påmindt om, at du er længe nok. Du behøver ikke at være alt muligt andet for andre, men kun være dig selv. Lov mig det, at du endelig er dig selv, fordi det, ja, det er simpelthen noget, det bedste. Godt. Vi åbner her, og så håber jeg lidt, der er en folder, der lå ikke ind øverst. Der vil jeg lige vise, hvordan den ser ud. Jeg kan ikke se igennem det heldigvis. Men det ser sådan her ud. Der er ligesom noget tissue paper på, ligesom med goodiebox. Godt. Vi ser, om vi kan komme ind i den. Er der en folder hernede? Det mærkes ikke sådan. Okay, ved du hvad, jeg trækker bare produkterne op. Jeg gør det samme som med goodiebox, eller bare med at kigge. Trækker produkter op ad gangen, og så ser vi, hvad der er. Godt, det første vi har, det er den her. Hvad er det? Okay, det står på to forskellige sprog. Nå, det er den her side her. SVR. Der står der Intense Moisturizing Cream. Spændende. Og hvad står der? 40 ml, den er lavet i Frankrig. Ja, ja, men jeg har faktisk aldrig hørt om det her mærke før. Det er bare sådan en fin tubepakke. Det er faktisk en god størrelse. Altså, normalt så kommer sådan nogle cremer her i 50 ml. Så jeg synes 40 ml, det er faktisk rigtig fint. Især hvis den er meget forgivende, så behøver man jo ikke super meget af det. Det tror jeg, min hud bliver rigtig glad for. Vi er i vinterperioden lige nu, det ved I jo godt. Den kolde periode, og det bliver koldere og koldere, synes jeg. Så min hud, den mangler det virkelig. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Starskin Nursing Double Layer Hand Mask Gloves. Okay. Så det her, det er simpelthen en håndmaske til hænderne. Ej, jeg går nok håbe på, at den bare virkelig var sprikket med fugt, fordi mine hænder, nøj, de tør. Uanset hvor mange gange jeg smører dem om dagen, fordi jeg vasker dem lige så mange gange, som jeg smører dem. Hvis ikke vasker dem mere, end jeg smører dem. Ja, det der med at have en baby derhjemme, det er ikke det mest givende for ens fugtbalance overhovedet på nogen måde. Altså, det er det ikke. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er det? Og en Complexion Sponge. Og hvad er det fra? So Eco. Så sådan her ud. Jamen, skal vi ikke lige prøve at hoppe ind i den og lige mærke, hvordan den er? Den er både cruelty-free og vegan. Så det kan vi jo rigtig godt lide. Jeg skal se. Så man kan komme ind i den. Det her plastik her, det tager 100 år, om produkter kommer over. Kom så. Jeg kan bare mærke, hvordan den ligger og bouncer derinde, fordi jeg prøver på at åbne den. Kom nu. Jamen, helt ærligt. Kom.
tror, jeg har en kniv eller noget hernede. Yes. Det her, det skal man ikke gøre derhjemme, men det gør jeg altså lige, fordi der er lidt nummer, inden jeg kaster den her halvvejs gennem rummen, fordi jeg bliver frustreret. Godt. Sådan der. Hold op. Det var godt nok lille, eller den er ikke lille, lille, men den er mindre, end jeg forventede. Nu lægger man bare dernede og skal rundt. Jeg kan selv ikke se den, hvis det er, man lige rejser den op. Godt. Skal vi lige prøve at få den ud? Det er den her. Ej, okay. Den føles super blød. Altså, den føles super blød, bare tør. Så jeg er ret, rigtig spændt på, hvordan den føles, når den er ude. Den glæder mig rigtig meget, så prøver jeg. Jeg synes faktisk, den minder meget om Wood Techniques. Altså, den her, den er klam og beskidt og alt muligt, ja. Det der morliv der, jeg får ikke altid tid til at vaske tingene godt. Det næste, vi har, det er noget i plastik, tror jeg. Det er den her. Vent lige. Det her er fra Sleet Makeup. Det er Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream. Og hvad farve er det i? Hvad står der? Nå, det står hernede. Der står French Fancy. Spændende. Altså, har vi et fransk tema her, eller hvad? Skal vi prøve at se, hvor den har lavet henne? Fordi den her, den er lavet Frankrig, er den ikke? Eller hvad? Kan den nok ikke. Den er bare mig selv at blive den. Nej, okay, det er den ikke. Den er lavet Kina. Ja, Sandra, vi rykker videre. Godt. Vi skal lige se, hvor farve den her, den er. Okay. Okay. Ja. Yeah. Altså, det her, det er en farve, jeg nok vil gå med i sommerperioden. Ikke nu her. Den ser sådan ud. Den er meget pigmenteret. Den føles også lidt tør i det. Den føles faktisk lidt ligesom de her soft matte lip cream fra NYXA. Dog ikke helt så fugtgivende som dem, men har lidt sådan den der mousse konsistens. Altså den føles som om, at den vil være lækker, så den glæder mig rigtig meget at prøve. Godt, har vi noget mere? Der har vi. Den her. Quo Gorgeous Balance Shine Intense Overnight Mask. Er det til håret eller hvad? Intelligent Hair Care. Okay, apply to the length of dry hair, massage the product into the scalp, leave in overnight. Okay, det her det er et produkt, som du putter i håret, som du har i over natten, og så ved jeg, om man skyller det ud dagen efter. Ja, det er da godt, hvordan man gør det. Det ved jeg ikke, men den glemmer rigtig meget til at prøve af. Og jeg er nødt til lige at kigge ned. Og der var lige en ting mere. Det var den her. Og det ser ud som om, vi ikke får nogen folder med. Øv. Nå. Så skal jeg lige have på en eller anden måde have fundet ud af, hvordan jeg kan læse priser og sådan noget. Men det sidste, vi har, det er det her. Og det er faktisk mærke, jeg har prøvet. Det er Verso Eye Cream, og det er i Extra Nursing nummer 5. Så det her, det er bare sådan en sød lille størrelse. Okay. Der er to mærker, jeg, eller tre mærker, fordi den her kender jeg også. Men der er den her, og så er der Sleek og Skarsten. Skarsten. Starskin, Sandra for pokker. Det her det er mærkerne, jeg kender. Resten kender jeg faktisk ikke. Så det synes jeg er vildt spændende, fordi nu prøver jeg sådan nogle nye ting, jeg aldrig har prøvet før. Så tror jeg lige hurtigt, jeg hopper på min mail, fordi jeg synes, jeg fik en mail fra dem her forleden om, at min boks var på vej. Og ja, det skal I huske at nævne. Når man får deres mail, så kan man faktisk se, hvad der er i ens boks, og man skal ikke lige scrolle for langt ned. Jeg nåede heldigvis at kaste blikket den anden vej og skyndte mig ud af mailen, inden jeg nåede at se, hvad der var i. Jeg vågner hun, tror jeg. Vi skynder os alt, hvad vi kan, sådan så hun ikke lige pludselig ligger og skriger helt vildt. Ikke fordi hun er sur eller noget. Hun har bare sådan nogle bestemte lyde, når hun begynder at vågne, så vil jeg bare sige, aah! Skal vi prøve at se, om jeg kan finde den der mail der, fordi ja, jeg håber lidt, der står priser i. Så jeg skynder mig lidt hurtigt at finde den, og så er jeg straks tilbage. Godt, så er jeg kommet derind, og jeg kan ikke se priser. Det synes jeg er en lille smule skuffende, for jeg kunne bare så rigtig godt tænke mig at vide, hvad tingene det koster. Men jeg kan se herinde, at på deres side, der er der forskellige farver, du kan modtage i deres lipgloss, den der matte lip cream. Og så er der rent faktisk også to forskellige produkter, du kan modtage, om det er øjencreme eller hvad jeg står der, cleansing balm, eller andet, jeg tror det er noget hudpleje. Og der modtog jeg så øjencremen. Så jeg synes faktisk, det er rigtig fint, at de har forskellige muligheder, så det ikke bare er det samme alle får. Så det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Men jeg må indrømme, jeg er lidt skuffet over, at der ikke er nogen priser. Det kunne jeg faktisk rigtig godt bruge. Så jeg tænker, at hvis jeg lige pludselig finder priserne. Nu prøver jeg lige at kigge, mens jeg
kigger her. Jo, det er da godt, at der står noget her i hvert fald. Hvad står der her? Der står faktisk her, hvor meget den er værd, men der står ikke, hvor meget tingene koster. Men der står her, at den har en værdi over 471 kroner. Og jeg har betalt 126. Der synes faktisk, det er okay. Det er i hvert fald over 300 kroner mere, end jeg har betalt. Men hvis jeg finder priserne, så skal jeg selvfølgelig nok efterlade det nede i beskrivelsesboksen. Jeg kan ikke se noget herinde overhovedet. Altså, de har bare en masse tekst. Det er det eneste, jeg kan få ud af det, så ja. Jeg ved ikke, måske produktdetaljer. Nej, det er det ikke. Der står ikke noget her. Jeg der får kigget på det, og så skal jeg følge nok efterladet som tak nede i beskrivelsesboksen, hvis det er, jeg finder priserne. Men jeg må indrømme, jeg er faktisk ret imponeret over den første boks her. Jeg synes, at det er en god boks, så jeg får testet alle de ting her af, og så ses vi igen om en måneds tid, hvor jeg får den næste boks selvfølgelig, plus at jeg så får lavet en anden messe på det her. Det kommer til at køre akkurat på samme måde som Goodiebox, bare med Look Fantastic i stedet for. Men det var sådan set alt for den her video. Nu vil jeg gå ind og gribe min datter ud af sengen, fordi jeg tror, hun er meget vågen. Rigtig meget vågen. Men det var alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, noget du skal gøre, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det er på mig en positiv retning. Glem ikke at elske jer, og så ses vi i næste video. Hej.